Jeg mødte Sebastian nede i byen. Han sagde, I ikke er sammen mere. Nogle gange er det også meget godt lige at tage en lille pause fra hinanden, hvor man lige kan bare sådan mærke. Jeg har altså mødt en anden. Nå, er han her fra byen, eller? Han hedder Andrea. Andreas? Andrea. Andrea er en meget speciel pige. Jeg er faktisk naturen på recept. Altså mod stress. Må du egentlig være til bryllup? Hvorfor tror du, der står Venus på hendes nummerplade? Fordi fisse var taget. Meget godt scoret. Du skal mime noget, jo. Det gør jeg også. Jeg kan altså godt selv vælge sin familie. Hvorfor kan min kærlighed til mine venner ikke gælde lige så meget? Men det er ikke det samme. Jeres mor vil skilles. Ej, det er simpelthen for tarveligt, Claus. Der er ting i mit liv, som ikke handler om at være en familie. Din lille kernefamilie er gået i stykker på grund af mig. Og jeres mor vil gerne have nogle børnebørn. Skulle hun kaste op? Ja, hun kan i hvert fald ikke være gravid, jo. Du behøver altså ikke påtage dig en eller anden særlig identitet. Man kan ikke eje hinanden. Kun naturen ejer os. Men jeg vil gerne være en familie. Jamen, det er vi jo også. Så vil jeg lade dig vokse vildt. Ligesom naturen vil gøre det. Så hvad er det? Er det rose? Orkidé? Ej, Claus, for fanden, mand. Hvad?